4-1. Hvor meget betyder det at vinde sådan en premiersejr her? Jamen det betyder jo alt. Det her kom godt fra start. Hvem var sind og vandt i dag? Det var den for 3-3! Hey, hey, hey! Dybt skuffet, og jeg vil gerne undskylde over for fangruppen, at vi ikke præsterer bedre end det. Det var simpelthen. Men det er jo en arbejdssejr i dag. Ja, vi vidste, at der har varetaget det bedste hold i anden division her, og at komme herfra med 3 point, det er meget stort. Noget af det bedste, vi har spillet. Vi overholder vores aftaler, og fysisk synes jeg, vi dominerer dem. Og vi kan også godt have spurgt flere, vi brænder. 2, 1, hvad var det, der var de med? Det var det for 3%! Det er en fantastisk kamp i rigtig god aftale, og måske den højeste niveau, jeg har set i anden division, som vi spillede af. Så jeg vil sige, vores hold, det er det hold, jeg gerne vil se på banen. Det er nogle drenge, som slås for hinanden, og som har B-12-5-stierne. Jeg synes, vi får rettet til i halvlejen, og jeg vil gerne rose holdet for det, de byder ind med. Og jeg må give en lille skideband, men jeg føler også, at de kommer ud med 180 af kampen. Der må jeg bare sige, at der afgør vi kampen, og det var på en meget, meget højt niveau. Jeg har sjældent set flottere mål. Vi troede på det her på start, og det er det, der giver. Morten, du siger selv, vi skriver historie. Vi står Esbjerg 1-0. Ja. Hvordan oplever du stemningen her på Østerbro Stadion? Ja, men den er unik i dag. Prøv at høre, B92 fans der overdænger jo Esbjergs fangruppe og alt det spillede bare i dag. Og at være cheftræner for B92 i dag, det er bare utroligt stolt af. Der er så meget kredit til alle dag. Vi har været med til at skrive historien. Det er investeret derinde i dag. Det var lige efter bogen. Hvad var det, der vandt i dag? Det var det for 3-3! Hey!
Jeg så en rør med Morten Rutke efter kampen. Ja. Hvilken følelse sidder du med i dag? Hvad nu? Jamen... Det er jo et... jeg må sige, at jeg er dybt rørt. Et års arbejde, hvor vi har kæmpet for at få bygget klubben op, og vi rent sportsligt har hungret efter succes. Det, der sker i øjeblikket, det er fantastisk. Jeg er meget, meget rørt over, at spillerne leverer, som vi gør. Vi havde en målsætning om at komme fra 4, og vi mistede det svært. Og det, der sker i dag, det er helt vildt, at vi kommer med op og spiller. Så stor kado til spillertruppen, stor kado til trænerteamet, stor kado til fangruppen. Alt spiller bare, og det er det, der gør mig rørt over, at det bare falder i hak i livet. Så vil jeg gerne tilegne den her sejr til hele fangruppen i 93. Jeg var i gang de sidste 20% hver eneste kamp, og det er der, vi kom ind 1-0 i dag, så jeg var meget rørt, da jeg kom ud til at lægge.